tror ikke, jeg har startet videoen. Nej, det har jeg ikke. Slet ikke filmet noget endnu. Jeg har lige været i bad. Ikke lige stået op, men jeg har lige været i bad. Lige foran nogle små ting. Og nu er på vej ind til byen, hvor jeg skal mødes med Henrik. Han skrev lige går aftes, at han var i Odense her i dag. Så om vi lige skulle mødes og spise noget frokost. Så det tænker jeg, vi gør. Der kommer bussen. Jeg skal fucking snart klippes, jeg skal. Mit hår ligner lort. Men lad os komme i bus. Nu er jeg kommet ind til byen. Nu venter lige på Henrik. Jeg har fået ham til at køre hernede, for der er en parkeringsplads. Men der ligner ikke rigtig, der er nogen parkeringsbåse, han kan holde i. Så jeg optager ud det meste af det. Men det kan være, at han er heldig. Nu venter vi i hvert fald lige på, at han kommer. Jeg har aldrig rigtig helt fattet meningen med de her kvitteringsskraldespanden her. Hvorfor de er så små. Hvorfor de aldrig bliver tømt. Altså, hvis de ikke var der, så ville folk nok putte det ned i deres lommer. Papiret. Og så smide det ud på et andet tidspunkt. Det håber jeg da. Det er det bare dumt. Det går jeg bare ud over det hele. Det ligger bare her. Dum. Eller så lave en større skraldespand. Lave en rigtig skraldespand. Er det ikke en god idé lige ved siden af? Same heavy, den der. Kom der her. Fyren bare af. Så er der serveret. Så er der fandme stjerneskud. Gør lige skud. Ja. Hvad for noget? Indhold, det her. Det er jo indhold. Det er gratis indhold. Ja. Så fik vi betalt. Vi var ved at smutte uden at betale. Så har vi rigtig fået kaffe og stjerneskud. Skide godt. Skulle du aflevere nogle, eller hente nogle børn eller et eller andet? Jeg skal lige hente nogle børn. Okay. Fik man da lige, får man lige sådan en køretur hjemme jo. Hvad har du det hele med? Måske. Okay. Ja. Super. Så lad os simpelthen ikke komme ud her fra byen af. Så er vi hjemme. Det er en yderst flot parkering, du har fået lavet. Tak. Jeg finder dig på Skype. Ja. Add mig på LinkedIn. Hvad? Add mig på LinkedIn. Ja, jeg er der på LinkedIn. Ja. Hey. Fik man sgu lige noget McDonald's. Eller jeg sidder faktisk og frøder lige nu. Det er sygt lækkert. Det var lige min mor, der spurgte. Hvad? Skulle vi ikke lige have noget mad? Så det blev det. Jeg har siddet her foran min computer stort set hele dagen. I morgen skal vi over til Rasmus, så der kommer til at ske lidt i hvert fald. Ja. Men nu vil jeg lige få spist min mad. Og så ses vi senere. Så der. Hygge! Hej. Ja, det er rent nok. Jeg kender Futte. Jeg vil hoppe i seng nu. Jeg er rigtig træt. Jeg har ikke lavet en fløjtende fis i dag, andet end at sidde på min computer. Og nu er jeg lige stået en prut herinde, der lugter. Så jeg vil hoppe i seng. Jeg håber, I er nødt at se med. Vi ses i morgen, hvor jeg skal over til Rasmus. Ja, den Rasmus, som du tænker på. Vi ses i morgen. Hej hej!